William Thomsen! William Thomsen! Jeg er her, chef. Hvad nu? Du har en masse opgaver, du skal have lavet til i morgen, og hvis du ikke får dem lavet, så får jeg personligt fyret og smidt på gaden. Jeg skal nok få den her, chef. Bare du ikke fyrer mig. Det har min familie altså ikke råd til. Så bliver jeg sendt på gaden, og vi har ingenting mere. Godt. Cause you had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't. Goddag. Nej. Hvad er der galt? Jeg har bare haft en lortedag, men kan jeg ikke købe en lotto-kupon? Jo da. Det er en 50'er, ikke? Ja. Nej. Hej. Nummer 23. Nummer 23. It's all about the money. It's all about the dum dum da da dum dum. I don't think it's funny to see us fade away. It's all about the money. It's all about the. Hvor helvede en opgave, de får bullet har. Nu har du fandme pisset på mig i 2 år. Og hvad vil jeg sige til dig? Jeg siger op, og jeg har ikke lavet de opgaver. William. Tobias og jeg flytter over til gamle hus igen. Hvorfor? Jeg har det gået alt før. Nej, for du tænker kun på penge. Og du har helt glemt mig, Tobias. I gør bare, hvad jeg er ligeglad. Fint. Gør hvad du vil. Mit liv det er ikke penge. What am I gonna do when the best part of me was always you? What am I supposed to say when Du skylder flere millioner. Fuck. Jeg skulle aldrig have gået med pengene til overhånd. Jeg kunne styre dem. Undskyld.